Hjemme hos Erik og Else i en villa i provinsen. La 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 la, danser nok. Else! Hvad fanden sker der, Else? Hvad mener du, Erik? Jo, hvorfor kører fjernsynet ikke? Hvad foregår der? Tag det nu roligt, Erik. Vores fjernsyn er gået i stykker, og jeg er til reparation. Det kommer først i morgen. Hvad for noget? Erik, du kunne sætte dig her i sofaen ved siden af mig. Jeg har noget, jeg skal vise dig. Noget, jeg fandt op på loftet. Jeg sætter mig kraftedeme ikke, før du åbner en flaske rødvin. Jeg til at holde ud med alle disse hemmelige gætteleje. Værsgo, søde Erik. Det er Côte de Runde, som du så godt kan lide. Ja. Giv mig den nu bare. Nå, men nu skal jeg vise dig, hvad det var, jeg fandt op på loftet. Se, kan du huske den her LP-plade? Jeg kan ikke se en skid ud med baller. Hvad er du står og vifter med? Det er Kvindeballade-LP'en med Kvindeballadegruppen. Den passer så godt til i dag. Det er jo den 8. marts. Hvad? Kvindernes internationale kampdag. Nej, for helvede. Fy for satan. Jeg skal være blevet i sengen. Else! Ja, søde Erik. Jeg kan kraftedeme ikke holde dig ud. Så, søde Erik. Ej, nu må du altså lige være lidt tålmodig. Nu sætter jeg altså pladen på. Nej. Hvad fanden er nu det her for noget? Kom alle kvinder i dansen og gå. Hvad er det for noget, Else? Pjat! Nej. Må bare kigges på. Han pågår der, Else. Der er fjernsynet gået i stykker. Og så det her musikpis. Flammens magt besværlig og tung. Nu slutter. Hvad er det for noget lesbisk kussemusik, Else? Så noget kussemusik. Hør nu efter, Erik. Du skal være evig ung. Hvad er det for noget? Fy for satan. Vi vil nu Nej. sådan som Nej. er. Nej, fy for helvede. Ja, med tunge bryster skævet til. Nu er det kraftedeme nok med det kusselort. Jeg går i seng.